Vi har nu slået lejr her på bredden af Kong Oscars Fjord. Vi har sat vores telte op. Vi har fået noget aftensmad. Og når vi har spist aftensmad, så kan vi forberede vores bjørnealarm, som står hernede. Det er simpelthen resterne af vores aftensmad, vi stiller frem. I håb om, at bjørnen vil gå efter dem før os. Og når den begynder at rode i gryden, så er det tid til at stå op og gøre sig klar til at bekæmpe en bjørn. Det er endnu ikke sket endnu. Men for alle gode ordens skyld sætter vi den altid op. Udover det, så har vi på de dage, hvor det kan lade sig gøre, også sat en akustisk alarm op. Vi hugger den op med noget line rundt om vores lejr med nogle pæle, vi sætter i. Men på grund af underlaget kan vi desværre ikke sætte den akustiske alarm op i dag. Det er bare en ganske almindelig overfaldsalarm, som vi formodentlig vil vågne med, hvis den går af. I dag kan vi ikke gøre det, så der sætter vi vores lid til vores aftensmad. Udover det, så har vi på os hele tiden en signalgiver. Det er det, der hedder en signalstift. Den skyder en rød flamme af og siger et lille bang. Den håber vi også, vi kan skræmme bjørnen væk med, hvis den endelig skulle komme. Og udover det, så har vi en peberspray til nærkamp. Eller hvad vi skal bruge den til. Til at krydre os selv med. Det er det, vi hele tiden render rundt med. Så har vi altid et gevær inden for rækkevidde. Og den tjekker vi her til. Om den er funktionsdygtig. Og det er et hårdt miljø, som I kan se. Så man skal sgu lige få den tjekket en gang imellem, om patronerne stadigvæk vil ryge op, og om bundstykket og slagstiften virker. Den virker. Så vi er sådan set klar til natten her i campen.